Jesse! Afsted med dig, må du. Hvad er det for et hegn, det her? Der er ikke noget hegn, jo. Kom så, 100 meter rygkrål, jeg er med. Hold kæft, man ligger godt heroppe, mand. Hvad laver naboen? Lige nu. Se de pornofilm? Jeg kan kun se et fjæs, der ligner Renés fyr. Renés? Hvor tror du, han skulle hen? Nej, vel ikke derinde. Ej, jeg glemmer lige engang, mand. Okay, du kan få lov at trille ned. Kom så, jeg filmer dig. Trillehæs! Ja, kom så, trille! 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 Trill! Yes! Åh!